Bundesligaen skal i gang efter en kort juleferie, lidt kortere i år på grund af den forestående VM-slutrunde, men så er der jo bare topfodbold fra det tyske allerede her fredag aften. Og vi åbner med førerholdet Bayern München, som er en tur på besøg i Leverkusen hos Bayer Leverkusen. De kommer meget godt efter det, må man sige. Bayern München i efteråret, de fører allerede. Jeg kan se, der er 13 point mellem de to hold her. Det er nummer 1 mod 4. Fortsætter de med at skrabe point på kontoret? Det er, når man får en gammel mestertræner ind og styrer det. Ja. Jeg ved, hvordan man gør. Fortsætter Bayern München bare på vej mod mesterskabet her? Altså, jeg er rimelig sikker på, at de vinder mesterskabet, ja, i den tyske Bundesliga. Nu er det vigtigt for begge hold at komme godt i gang efter en julepause, som godt nok er kortere i år på grund af VM. Men jeg er sikker på, at Bayern bliver mester. Jeg er dog ikke så sikker på, at de vinder den her kamp. Der tror jeg mere, at Leverkusen lige enten vinder eller får hævet en enkelt point med hjemme. Nå, så halker det ind på et krydseren, ja. Ja. Hvad siger du her? Ja, for de har det generelt svært i Leverkusen, ja, med at vinde. De seneste 5 opgør i Leverkusen er faktisk en uafgjort, ja, inklusive en pokalkamp. Jeg har kigget på antallet af mål, spiller en Asian under 3, det vil sige 3 scoringer, så får indskud retur, færre end 3 mål, så får jeg i talende stående til 1,98. Kigger man på deres kampe, eller Bayerns kampe under Jupp Heynckes, har der været flere målfattige end målrige kampe. Og Leverkusen, de startede sæsonen med brask og bram, må man sige, med sindssygt målrige kampe, men de har fået noget mere styr på på deres defensiv. Så skal de lige i gang første kamp. Ja, det er 5 af deres sidste 6 kampe inden den her lille korte julepause, de havde altså højst 2 mål. 8 af deres seneste 9 opgør mellem de her 2 spillet i Leverkusen havde højst 2 scoringer. Den 9. havde nøjagtigt 3 mål. Og Bayern har faktisk ikke scoret i deres seneste 4 besøg i Leverkusen. Så Asien under 3. Ja, jeg har med på det kryds over for dig, Christian, fordi jeg som sagt, seneste 5 indbyrdes opgør i Leverkusen er endt uafgjort. Bare Leverkusen på hjemmebane har ikke tabt i denne sæson. 4 sejre og 4 uafgjorte. 3 af dem endt 0-0, hvis man lige vil have et tiffeltips. Ja, præcis. Og et kryds, der stadigvæk giver odds 3,85, det er højt for et kryds, synes jeg. Så den hopper vi med på. Et remis åbner altså den tyske Bundesliga, hvis vi skal have ret her i studiet. Og gerne målfører lidt af slagsen. Gerne.